kunne hævde, at det er synd og skam at udrydde de dejlige havtorn med de lækre bær, som med rette er blevet meget populære de senere år. Men vi synes nu, at vi har en god undskyldning i, at der er så rigeligt. Der er langt flere, end vi kan nå, og end man ville kunne nå at plukke alligevel. Så folk er meget velkomne til at komme og forsyne sig alt, hvad de kan. Det er jo ikke kun her på skrænten, at der vokser havtorn i massevis. Det gør der altså på de fleste af skrænterne og på de fleste grusgrave her på Midtjylland. De har en utrolig god evne til at sprede sig i det her næringsfattige, sandede, grusede område. Så vi betragter den som en invasiv art. Der er botanikere, som siger, at det kan den jo ikke være. Den er jo naturligt hjemmehørende. Ja, siger vi. Den er naturligt hjemmehørende inden for Danmarks nationale grænser, nemlig i kystområder. Men planterne ved ikke så meget om nationaliteter og den slags. Havtornene, de ved bare, at der er rigtig gode forhold for dem. Meget ringe konkurrence fra andre urter i de her biotoper. Så derfor er de i stand til at fylde de her grusgrave fuldstændig. Takket være deres modbydeligt skarpe torne, så formår de også at holde mennesker helt væk fra de områder, de får dækket fuldstændig. Det område, jeg lige nu går og